Flodhesten. Flodhesten vejer 2.500-3.000 kg. Flodhesten får cirka 1 unge om året. Flodhestens mund er stor nok til at sluge en helt familie. Flodhesten er det pattedyr, der dræber flest mennesker i Afrika og Norden. Flodheste kan faktisk godt spise kød, selvom de foretrækker græs. På latin hedder flodhesten Hippopotamus amphibius. Selvom flodhesten har mange rynker, kan det blive op til 60 år gammel. Selvom flodhesten ser tyk ud, kan den løbe op til 30 km i timen, så der er god grund til at passe på. Flodheste kan faktisk godt snakke. Det gør de under vandet ved hjælp af kliklyde.